Velkommen tilbage. Vi er 110 km fra Casablanca. Der kom lige 13-14 minutter strøm på. Nu ringer uret her. Lige stille skærm og så lige klap tilbage her. Lad os skifte til 3D view. Jeg ved ikke hvor lufthavnen er henne. Så vil jeg stoppe videoen her. Vi har Casablanca her et eller andet sted. Der til højre. Jeg kunne ikke finde den sidste. Jeg skal nødt til at lige lave en note, at vi har en video på det her DJI-kamera, fordi vi er nødt til at blande det nogle gange. Yes. Jeg vil lige tage kameraet tæt på her. Jeg behøver så ikke at have det der view der, men der er ikke 22.000 fod. Jeg kunne ikke finde lufthavnen sidst. Men det er bare sådan kort, det er overrasket over hvor kort det var. Men nu er 500 km altså ikke kort, men der er det altså i flyvning, når den flyver 700 km i timen. Men et eller andet sted til højre ligger lufthavnen. Jeg kunne ikke finde den sidst. Der er den måske. Her har vi den måske. Casablanca Mohammed den 5. international. Det er så også en stor lufthavn. Har terminaler her, noget cargo her. Jeg har noget parkering og cargo. Og passagerterminalen, nu er lufthavnen nærmest på hovedet. Der er der noget, hvor de kører ind her på parkeringsplads. Så er der noget parkering her, lidt cargo her måske. Jeg kan ikke sætte det, vender jeg på hovedet her. Det her er noget cargo, tror jeg. Der. Der er noget, her er der cargo, den er indfragt. Så er der to parallelle runways. Yes, så er der en taxiway, der ikke går ind nogen som helst sted hen. Så der skal man altså ikke dreje ind hurtigt, så får man et problem. Yes, follow. Og lad os bare skifte 3D view. Yes, lufthavnen er her. Og jeg tror vi er gået ind i en anden tidszone, så vi er også en time tilbage. Det er fint nok, fordi så har vi noget mere tid. Vi har optaget 4 minutter. Strøm blinker ikke endnu, men jeg har det her DJI-kamera klar her. Og vi er nede 17.000 fod. Og 69, og der er sådan lidt tid nu, så vil jeg slukke. Jeg er sådan ved at forberede mig, klokken er 10:05. Jeg kunne sove lidt over 4 timer nat, fordi jeg lavede jo 60 videoer, men jeg sad og legede med det her. Fløj helt til fra Ibiza til Singapore. Men det der fly, jeg fangede før Ibiza, det var jo oppe i over 30.000. Det var det der rumænske fly fra Malaga til Bukarest. En Boeing 737. Fordi jeg kunne godt lige se, hvordan Ibiza sugede op fra luften af, så begyndte jeg at flyve den vej, der følte det. Så det var ikke et fly, jeg fulgte fra starten af, så derfor vil jeg godt lave det i dag. Jeg starter fra København Kastrup, og så lige flyver ud i verden. Så var der været mange spil, både været Bornholm og op til Aalborg. Og været Malaga og været en spansk
koloni, den der Melilla, på nordkysten af Marokko. Nu på vej i Marokko, og jeg er ved at Afrika, nu et nyt kontinent. Og det er så anden gang, jeg er i Afrika i dag, jo. Den der Melilla, med vej, så der kun der 5 minutter. Under 5-10 minutter var jeg der. Jeg var ved at kigge på kolonien der, og så jeg lige, det fly, der var lettet. Det var altså det sidste fly. Så jeg blev så bare lige at hoppe ombord hurtigt. Yes, det er mit actionkamera, jeg synes godt, og det er jo land, der hedder herude. Men nu så klokken så kun 10:30 der. I Casablanca, så der kan godt være, at vi kunne nå et aftenfly eller andet sted. Jeg vil helst videre ned i Afrika. Til et eller andet Chad, Mali, Cairo eller andet. Så vi skal ikke til London. Det må vi se, hvad der er for noget. Det kan da godt være, at der er et fly til København Kastrup. Eller til Oslo eller noget mærkeligt noget. Det ved vi jo ikke. Eller et cargofly. Men når vi er nu i sådan noget ørken også, så det bliver sådan noget, så har ligger den bag Atlasbjerget, det er ikke lige her. Jeg tror, det er starten af Atlasbjerget, vi kan se derude. Jeg tror, det er noget med, man kan se fra Casablanca, man kan se sådan nogle snedækkede bjerge langt, langt ude i horisonten. Det er Atlasbjerget, men der var jo en dansk kvinde, der blev myrdet for år siden. Der er nogle fanatiske islamister, de er ude at gå i de der Atlasbjerge. Så der er ikke sådan så mange turister, tror jeg, der har lyst til i 60'erne og 70'erne. I 60'erne og 70'erne var jo Marokko jo vildt populær. Der var mange sådan hippier, de rejste til, for de kunne leve billigt her jo, og få billig has. Ryge billig has og pots. Der er vist rimelig stadig venner. Der bor stadig sådan nogle gamle hippier i Casablanca. Sådan gamle, rige hippier. De har sådan nogle marokkanske huse. Det er sådan et luksussted for gamle, rige, som også kan lide at ryge sådan en lille fed en gang imellem. Nej, jeg tror, at man gør det sådan diskret, så er det sådan rimelig nok accepteret, at man, hvis man ryger has hjemme privat. Jeg skal selvfølgelig ikke bare sidde midt på gaden og fyre fede. Det er der ikke mange lande i verden, der gider have. Yes. Men der er også alligevel længere derhen. Det tager jo lang tid indflyvning. Vi skal først ned og rundt. Op til 8 minutter, og den blinker ikke. Så det var fint nok, vi kan bare nå at filme. Ja, nu er der først 10 minutter til, så vi kan nå at filme den lander og lige kigge. Hvad for nogle departures, så kan jeg jo lave noget andet video på mit actioncam her. Mens det her lader, ellers bliver det så det sidste flight for i dag. Hvis der er noget, jeg kan putte offentligt, jeg vil lige kigge på det.
det er 27-28. Så lad os lige putte på min playlist og prøve at se noget af det, hvor man se, det bliver. Men playlist alle er på 27-28 på. Og så har jeg faktisk 29-30, det er for den her flight her. Hvor vi optager 25 minutter med det her. Yes, men vi skal sådan hele vejen rundt, det er det, der tager sådan lang tid. Altså, så man skal hele vejen sådan lang rundt, det er det, der tager tid. Yes, vi kan lige prøve at gå ud i normal view. Og tilbage 3D, det kan godt hjælpe med at loade, det er sådan forskellige ting. Som tekster ser lige pludselig. Jeg synes så, der mangler, man burde kunne se afstanden til lufthavnen. Det kan man ikke. Lad os bare holde mit view her. km, det er nok sådan en afstand. Men der er ikke sådan nattek, nighttek, så sådan at når du kommer over Europa om natten, du kan se storbyerne med lys. Det skulle det måske lave der. Det virker det sådan lidt mærkeligt med en mørk himmel, og så helt lyse tekster. Jeg synes, de havde engang havde det der. I det her flight ray, jeg kan ikke huske det. Det tror jeg, synes jeg husker, jeg har set det. Eller så må jeg må lige kigge på de der settings igen. Hvad man kan putte på. Så vil jeg lade kamera op i nat, og så vil jeg fortsætte i morgen. Men det skal ikke bare sådan, jeg bare skal være sådan et eller andet plan med, at jeg går op ved hen. Det skal ikke bare sådan, fordi jeg gider at vente et par timer. Altså hvis der er en, jeg skal til Mali eller Chat eller Congo klokken 17 i aften, jamen så må jeg altså bare vente til det. Så må vi vente til det. Men det er altså ikke altid, at de sådan lige dukker op. Så nogle gange må man sådan bare tage sådan cirka den retning, man gerne vil. Nej, det kunne være, at der var en aftenflyvning til en mærkelig lille lufthavn ude i ørken i Marokko. Eller til Algeriet eller sådan noget. Eller en fragtflyvning. Det er tit, de flyver og fragt om natten, jo. Men nu klokken 10:15 dansk tid. Jeg tror godt, man kunne flyve det her, hvis man havde penge nok. Lige bortset fra den der flyvning til den der spanske koloni, det vil man nok måske ikke lige kunne gøre. Skifte fly så hurtigt muligvis, man kunne gøre det. Man kunne godt lande der, så skifte til fly hjem 10 minutter efter, det kunne man nok. Men det kan man ikke, for man skal både tjekke ind og ind, hvor det kan man gøre på 5 minutter. Så skulle man styre det ud af det flyet og løbe hen og tjekke ind. Det kunne man muligvis gøre på 10 minutter.
Men man kunne jo bare fløje direkte til Malaga. Det kunne man jo godt. Direkte til Malaga om morgenen, og så til den der Milena. Jeg kan ikke udtale det. Det der den koloni kunne man tage om eftermiddagen og så tilbage hver dag en time eller to, og så tage et fly til Casablanca. Det kunne man godt gøre. Så kunne man så bare droppe Bornholm og Aalborg. Yes, der er i hvert fald lignet meget, så lige scrolle ud her. Yes, der er i hvert fald lignet helt præcis op, så scrolle mere ud, tror jeg. Så vi er simpelthen Casablanca i Nordafrika. Men den anden, så nu klokken kun 9:45 der. Så jeg tror godt, nogle gange det kan hjælpe at gå ud i et andet, men lige så vente og se, hvad der sker, hvis man bare begynder at fortsætte at køre hen over jorden. Så går vi lige ud i normal view. Det siger 148 knots. Det gør den. Vi siger bare, at den er landet. Og vi går ud i et normalt view. Yes, den stopper så der, så tak, det ser jo næsten bedre ud at gøre det her. Så vi ankommer lige til at tjekke strømmen. Blinker ikke nu 17-18 minutter. Den drejer nok til højre til terminal 2. Terminal 1. Yes, så skal den holde. Den skal lige vide, skal jo lige have besked på, hvor den, hvilken gate og sådan noget. Det er nok hernede af. Yes, der står 17 knots. Nok en 10-20 sekunders forsinkelse på. Jeg uploader jo også mit til YouTube jo. Det er derfor den rykker sig i sådan nogle hak. Den rykker sig i hak. Jeg skal jo så bare sige, at den er ankommet. Jeg gider ikke bruge flere minutter strøm på det. Og så skal vi simpelthen lige se. Jeg glemmer også klokken er 22:16 der. Og runway info. To runway ind på 3720 og 3011. Så det er nogle lange runways. 23 grader og helt klart. Nu forsvandt det der fly. Så kan vi sige departures.